Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne unboxe en Shein-pakke, jeg har købt. Og der kan jeg stadig have nogle tænder i baggrunden. Men jeg har bestilt op til 13 ting. Men en af tingene, det var en ting, jeg kom til at trykke +2 på i svendfejl. Men jeg tænker bare, at vi skal begynde. Det har taget sindssygt lang tid for den pakke. Jeg har taget sådan 10 dage. Men jeg har ikke åbnet den nu, så lad os åbne den. Hold op. Okay, det er først 10 dage. Okay, det er det her. Okay, det her, det er et sæt tøj, nattøj. Jeg ved ikke, om det er nattøj eller sommertøj. Okay. Det er sådan til nogle her shorts her. Det er først noget, jeg vil bruge til sommer, så jeg tænkte måske at lave, så kunne jeg vise det på til sommer, fordi at jeg orker ikke lige at tage det på. Men det er egentlig bare de her shorts. Og så med en overdel til. Og det kostede noget med 33 kroner. Så lad os tage næste ting. Okay, det er sådan lidt random. Jeg har bestilt nogle øreringe, men de ligger sådan helt pulter til pulter. Jeg havde lidt forventet, at de lå sådan samlet, men det gør de ikke. Det var sådan noget med 20 kroner, kan jeg huske. Okay. Altså, der er mange derovre. Nej, det gør det ikke engang. Alle øreringe er. Men jeg synes, det er lidt mærkeligt. Men jeg har det her på ørering. Det er bare det her guldsæt. Så det her. Der hører ikke engang lås med. Jo, der hører. Okay, der hører lås med det, fordi det så der ligger i pakken. Så har de her perleøringe. Det er meget flotte. Så har jeg de her firkantede nogle. Så er der dem her. De minder mig om dem, jeg har på nu. De her. Og jeg har også nogle her på endnu. Sådan, de minder meget. Det er bare lidt noget print på dem her. Og de her ting, jeg koster 300 kroner i forhold til det her, der koster sådan 20 kroner. Så har jeg en ørering, der er gået i stykker. Den er helt båret her. Altså det er okay, for jeg tror ikke, jeg vil gå lige præcis. Jeg tror ikke, jeg vil gå med det her par. Men egentlig er bare et helt normalt gennemsigtigt. Og den sidste en har, det er sådan nogle her, dem ved jeg heller ikke, om jeg synes, at pengene er værd. Her, så ligger der en hel masse låse hernede. Det er så ikke de lave. For jeg mangler rigtig mange låse til min øreringe. Så derfor så tænker jeg, det er godt. Men det er så næste ting. Det. Nå! Det er et sommerfuglesæt, jeg har bestilt. Det her, det er simpelthen. Det er ikke lige det pæneste. Altså. Det er måske lidt stort, men jeg tænker, at jeg kan sagtens. Man kan også bruge måske som ankelkæde, men det er egentlig bare, den har med sommerfuglene på. Jeg kan ikke helt huske, hvad den her koster, men den burde ikke koste meget. Så hører der et par øreringe med. Ej, det vidste jeg ikke, der gjorde. Sommerfugløringe. Vi prøver at åbne dem. Okay, det kan jeg jo bare ikke finde ud af, så jeg vil lige tilbage der og åbne. Okay, jeg har fået åbnet dem. Og de ser egentlig sådan meget søde ud. Den ser den her ud. Og sådan helt normalt hvide. Jeg har altid været mere til sølvsmykker, men jeg har faktisk begyndt at være mere til guld. Det kan man også se på de øreringer på nu. Jeg har også nogle guldringe. Jeg har en af de ringe her. Så jeg er også begyndt at være meget mere til guldsmykker. Men jeg har også ligesom den her. Jeg har også nogle sølvsmykker. Men hold da op, den er godt nok ikke den. Så er der så en sommerfuglhalskæde.
Okay, jeg skal prøve at vise den. Den er hvide, den er meget sød, og så kan jeg også godt lide det der med, at der også er en lille guldsommerfuld her. Det synes jeg er meget fedt. Så det er egentlig et meget cute sæt. Jeg er bare ikke begyndt at bestille lidt nogle smykker, så lad os kigge. Okay. Jeg tror det er ikke 100% det samme, men jeg har sgu et par øreringe mere. De her, de er til gengæld. De er så til gengæld pas. Jeg tror, de minder meget om de andre. Men det er alle de her øreringe. Jeg prøver lige at vise dem, så jeg ikke behøver at tage dem af. Men jeg har bare nogle forskellige størrelser. De der perler, det minder mig om dem her, men det er ikke præcis det samme. Jeg kan også godt lide det der med, at de skal låses sådan, hvor nogle gange skal låse sådan her, men hvor man skal bare putte dem ind i. Det kan jeg ret godt lide, men ja, så ved jeg ikke lige, hvad de andre øreringe er. Men jeg mente faktisk også, at jeg bestilte 2. De lå seriøst bare nede i pose sådan der. Så jeg har bestilt. Nå ja, jeg har bestilt dem her. Jeg ved ikke, om jeg fik ikke lavet en video, men jeg har bestilt de her makeup børster. De her lag, og de er seriøst sindssygt gode at bruge dem hver dag. Og nu har jeg bestilt dem. Hold da. Nu har jeg også bestilt lidt grønne. Jeg bliver så excited. Ej, hvor er de flotte. Jeg prøver lige at få dem ud her. Okay. Så hvis der er nogen af jer, som nogle af jer nok ikke ved, det er, at jeg ved ikke, om jeg ved det nu, men min lysår er jo grøn. Og en af mine væg er grøn. Jeg har rigtig mange grønne ting, der står rundt omkring. Men se. Ej, jeg synes, de er så flotte. Og det her, det var min yndlingsbørste af den lille af. Jeg har dog ikke, den ligger så lige nede i skuffen. Jeg ved, det bliver min yndlingsbørste. Men det her, der er sindssygt mange til 20 kroner. Det synes jeg altså. Det er en skide. Og så kan I komme og stå med den lille af. Så har jeg en masse. Og den her, den er altså også fra Shein. Så er det bare Shein. Jeg tænker, at jeg vil lave en part 2 af den video, så det bliver den sidste ting, jeg viser, fordi at jeg har et begrænset antal på, hvor lang tid jeg kan filme. Så det er det sidste ting, jeg lige viser, og så laver jeg en part 2. Hvad er det? Det er et par øreringe. Hvordan har jeg seriøst bestilt så mange øreringe? Ej, hvor er de flotte. Dem havde jeg glemt, jeg havde bestilt. Jeg starter jo med I, så derfor har jeg bestilt nogle øreringe. Hvor er der I på? Ej, hvor er det cute. Ej, det havde jeg helt glemt. Bare sådan bestilt. Er det cute? Okay, hvis jeg hurtigt kan have salgt den, så kan jeg lige nå den sidste pakke. Det er den her, jeg har bestilt 2 af. Min mor må få det andet sæt. Jeg har bestilt. Nå, det ligger. Nej, okay. Jeg ved godt lige. Jeg ved godt, det er sådan dårlig musik, der kører lige nu i baggrunden. Den her halskæde. Og så er det de her øreringe. Det synes jeg er meget cute. Okay, min mor skal lige ind, men jeg tænker egentlig bare. Okay, jeg beklager lige, min mor kom lige ind, men det er egentlig de her øreringe, jeg har bestilt. Jeg synes, det er ret cute. Og ja, det er en sæt, men jeg har egentlig tænkt mig at sige tak fordi I så med, fordi jeg har et begrænset antal at filme på. Men tusind tak fordi I så med i part 1, eller del 1. Og så håber jeg egentlig, vi ses i næste video, som kommer lige om lidt, som en del 2. Hej.